hvor vi har fået besøg fra AGF, som kommer og hjælper os med at gennemføre en træning. Jeg hedder Mikkel, og er 26 år gammel, og har glædet mig rigtig meget til at komme ud og træne her. Jeg hedder Jonathan, og jeg er 20 år. Jeg er også glædet. Jeg hedder Michael. Jeg er fra Harlev, så det er fedt at være her, må jeg sige. Jeg har været i jeres og det er fedt at indlære for AGF derude. Det betyder meget for byen og klubben, også for mig at komme herud. Det er dejligt. Jeg er glad for at se så mange AGF-trøjer. Det er mega fedt. Også dem, der ikke har AGF-trøjer på, det er også mega fedt. Korrekt forstået, der hvor man lærer allermest, det er når vi laver øvelser. Jeg tror, det er, du ser dig gøre. Du står også altid at være i kamp, eller? Jeg står bare og venter på, en af de bedste at svare på det. Oj, godt taget. Godt taget derinde. Du prøver med OB. Gode til at høre efter. Gode til at lave øvelser. Prøv at drenge. Giv lige selv en kæmpe stor hånd. Det er fandme sejt.